Er du klar på at lave en intro om lidt? Helt sikkert. Det her det er jo introen til introen. Introen til intro. Så kan du lige få lov til lige at sidde med den her intro. Ja, nu skal jeg tjekke mit hår sidder her. Det gør det ikke. Det er lige meget. Nu er vi i Kalundborg lige om lidt, hvor vi skal lave en hel masse musik. Faktisk rigtig meget musik. Faktisk, altså så meget, sådan så at vi måske kan lave 2 sange færdige. Så vi får travlt, vi presser os selv. Så skal vi også spise skinke. Partyskinke, ja. Det glæder jeg mig meget til at se, hvad det er for en størrelse. Jeg også skal reklamere med, at der er nogle køer, man kan gå ud og vælte. Det må man ikke. Ja, altså det er jo sådan noget, man gør i Jylland, der vælter man jo køer. Problemet med en ko, når du vælter den, det er, at den kan dø. Der er faktisk ret stor sandsynlighed for, at den dør, når du vælter den. Enten fordi den ikke kan komme op igen, eller fordi at der er noget, der eksploderer i den, når den vælter. Ja. Eksploderer lige frem. Ja. Ligesom en val, sådan. Ja, så du skal ikke vælge en ko. Vi skal spille bare altså om 3 uger. Vi får travlt, fordi vi har gode muligheder for at forberede vores sang. De her 2 dage her. Nok bedre muligheder, end vi kommer til at få resten af måneden. Nu skal det ikke lyde som om vi er uforberedte, det er vi ikke. Vi kommer bestemt ikke uforberedte. Og vi skal også finde ud af, sådan, hvad vores identitet er. Vi skal være sådan lidt hårde i det. Altså ikke hvordan vi ser ud, for vi kommer aldrig til at se hårde ud. Men om vi skal spille hård musik, eller om det skal være sådan lidt mere vibe, lidt mere sommer, lidt mere jumeagtigt. Nu kan jeg se, at mine venner skriver, at der er blevet bidt en float. Så jeg skal lige blive tjekket godt igennem for floater. Vi skal også lige have købt et par håndgranater til studiet. Men det mener jeg selvfølgelig energidrik. Skal vi ikke det? Det er jo bare lækkert. Det er jo bare lækker musik der. Det er jo bare lækkert. Altså jeg synes klart, den der forer. Ja. Kan jeg ikke prøve at spille den først igen? Jo. Det eneste der er, det er, at mit klaver er jo væk. Hvad betyder, at dit klaver er væk? Jeg har opdateret min computer, så virkede pluginsene væk, og det plugin, der ikke virkede, var klaveret. Altså det der dance piano har vi. Det er kun en lyd, vi ikke har. Skal han sige det der? Det gør jeg. Skal han ikke have lov til? Det er klappenummer. Det der, det spiller. Ja, det er det. Kan du ikke prøve at fjerne det der snære? Jeg skal bare lige høre det ud. Jeg har fjernet snart. Hvad er det der? Det er kun en kick. Jeg skal bare lige høre, hvordan det lyder. Ja. Ja. Jeg vil se meget på, tænker jeg. Det lyder sindssygt, det der. Du kan bare begynde at komme efter de første 4 bar, så du kan godt putte en eller anden en hat på, eller en klap eller noget. Nej, det er sindssygt. Og så, nej, så godt, det kan også være folk lort. Så det her, Jeg kan ikke tage 2 idéer samtidig. nej, du skal nok. Jeg synes godt, det kun kan være kick. Du er der tit, du. Rullet. Ja. Må godt angribe dig endnu mere. Mere. Ja. Det er for meget. Det ligner virkelig en sædsætte, der er på vej. Ja, det er det.